Så er social nedtur, så hvor skal I hen nu? Vi er på cykel. Jeg er ikke på stærke. Så er nedturen startet. Kan I høre det? Ja, så man starter. Hold da kæft, mand. 13 år, siden vi nogensinde har været at køre bil. Fuldstændig. Er det ikke? Tror jeg ikke. Så det bliver meget godt, jo. Og det var video, for fuck's sake. Det er en idiot. Du er en idiot. Så de kører uden hænder. Mikkel! Ja? Hvor er du på vej hen, Mikkel? Det ved jeg sgu ikke. Hvor skal vi hen? Hvor fanden er vi på vej? Er vi der snart? Vi er ikke snart. Ja, vi er for snart lige her. Det er going nowhere fast. Jeg har ikke nogen penge. Du har kort? Jeg er fattig musiker. Ja. Vi har en her. Jeg ved, du har taget kærestens kort. Mikkel, kan du ringe til din kæreste og sige, hun skal overføre nogle penge, så vi kan komme i brug? Ja, men det gør vi. Jeppe, hvis du går ud og holder på dem, ja, så klarer vi den der. Det er ikke godt. Ja, der er jo smuk. Okay, hvor er det smukt det her, mand. Velkommen til Fyn. Okay. Backstage. Var helt sindskid. Ja, sådan der. Hvordan har vi det backstage i Vejle? Det kan du spørge. Bondo. Bundle, bundle, bundle.